Det startede egentlig med, da vi var helt små og interesserede os meget for Pokémon. Og så ville vi jo tjene vores egne penge ved at sælge Pokémon-kort. Altså, det er jo altid fedt lige at tjene en håndøre, men i hvert fald det, der startede det, det var helt klart det at få lov til at se noget vokse. Jeg hedder Asbjørn og er 16 år. Jeg hedder Frederik og er 13 år. Sammen med en, der hedder Malte, har vi en webshop, som hedder VR Danmark. Men Malte han er lige på ferie lige nu. Det starter sådan med, at du har for eksempel din telefon, hvor du så kan putte den ind her i spænd. Og så kan du bruge apps, YouTube, whatever, så afspille videoer eller bare vise billeder. Så kører du dem så ind her, og så er det egentlig bare på med brillen, og så kan du se. Sådan. Kigger du på mig? Nej, jeg kan ikke se noget. Altså, jeg står mest for det tekniske med hjemmesiden, og jeg står også lidt for leverandøraftaler. Jeg er nok sådan meget den sten, der sådan får det hele til at gå måske lidt langsommere nogle gange, fordi at de er jo begge to lidt yngre end mig, og de har en raket i rumpen begge to. Men selvfølgelig så får de også fart på mig, og sådan jeg ikke får det hele til at stå i stå, eller gå i stå. Så på den måde så synes jeg, vi er rigtig gode sådan, til at støtte hinanden på det punkt. Spiller rigtig godt sammen. Frederik, kan du komme? Vi har fået en ordre. Smutter du op på lageret efter en VR-brille. Okay, færdig indpakket, klar til afslut. Super, så smutter jeg ned på posthuset med den. Ja, perfekt. Det er svært, hvis man ikke selv kan lide produktet, så det er svært at sælge det til andre, fordi så kan man ikke rigtig sige noget godt, som man egentlig mener. Altså, det vi i hvert fald meget går op i nu, det er, at vores nye webshop her, alt hvad vi sælger derpå, det er noget vi selv har og selv bruger. Så at det på den måde, det skaber vores interesse, og derfor tror vi også, at andre har interesse for det.